Ensemble Storstrøm, det er en samling spil levende dedikerede musikere. De er engagerede, de er professionelle. Jeg synes ikke, det kan ikke fås bedre. Men der er også det her tårnhøje niveau, som er karakteristisk for ensemblet. Det er kammermusik, når det er bedst. Det er det. Ensemble Storstrøm er et professionelt kammermusikensemble, der spiller omkring 100 koncerter om året, primært på Lolland, Falster og Sydsjælland. Lige fra børnekoncerter til friluftskoncerter. Ensemblet kommer ud der, hvor folk lever, og der, hvor kulturen skal være levende. Og ensemblet er en del af den store kulturelle mangfoldighed, der er i vores område. Det er skoler, forsamlingshuse, kirker og koncertsale, de steder, hvor der er koncertsale. Og komme hjem og spille, næsten hjem i gåseøjne, til folk at spille, i stedet for at sidde på en stor scene. Jeg har spillet masser af gange i Danmarks Radio Symfoniorkester og Kongelig Teater nede i Graven, hvor publikum kommer til orkestret for at opleve noget. Og det er jo helt fantastisk, stort og overvældende. Men musikerne får ikke et forhold til deres publikum. Det synes jeg, vi gør, fordi vi kommer næsten hjem i folks stuer og spiller. Vi kommer ud, hvor der er mennesker. Det er skønt. Ensemble Storstrøm består af 8 musikere i en ganske unik kombination. Svend på fløjte, Som på klarinet, Gunnar på fagot, Mette spiller harpe og Jakob spiller klaver, Stefanen på violin, Piotr på bratsch, Tobias på cello. 8 musikere og 8 instrumenter med stort repertoire. Ensemblet er jo sat sådan sammen, at vi i virkeligheden i det lille format med 8 musikere får stort set alle de orkesterfarver, som vi har, når vi har det store symfoniorkester præsenteret. Og det betyder jo, at de kan spille værker, som vi ellers forbinder med 100 musikere eller 80 musikere. Dem kan de give en særlig transparens. Der er det, synes jeg, et drømmejob, det jeg har. Fordi jeg får lov at spille alt muligt forskelligt. Jeg får lov at spille alt det musik, der er skrevet for harpe, kammermusikværker fra Frankrig fra forrige århundrede, som er alle harpenisters hjerteblod. Det får jeg lov at spille, og så får jeg også lov at spille de kæmpe store orkesterværker, som der måske ikke engang oprindeligt er harpe med i. Det vil sige, at jeg kan være med i noget musik, som jeg ikke ville have været med i, hvis jeg havde spillet harpe i et symfoniorkester. Ensemble Storstrøm kommer altså vidt omkring. Men oftest spiller de i Kumus, lige ved Fuglsang Kunstmuseum, hvor ensemblet til daglig har til huse. Det her orkester øver til årets højdepunkt, den traditionsrige sommermusikfestival. Det er jo altid, der er mange noder. Og vi er presset, og der er værker, der er, som vi har spillet før, så er der nye værker, som vi ikke har spillet før. Så vi bliver jo selvfølgelig meget stresset indimellem. It's getting pretty exciting now as we get closer to the festival. There's a lot of music to play, we have a limited amount of time to prepare it. But I think there's a lot of energy going around at the moment. I think as we get closer to the festival, the energy levels are just going to get higher and higher. So we're expecting a really good festival this year. Med 4 forskellige koncerter på bare 3 dage er der således et stort pres på musikerne. Forventningerne fra publikum er tårnhøje, og der er ikke plads til at have en dårlig dag. Der er jo ingen fribilletter her. Der er ingen, der kan have en dårlig dag. Der er ingen, der kan være ude af form. Det kræver simpelthen, at de er på solistisk niveau alle 8 og hele tiden. Ekstremt arbejdsmoralen er top. Og de er også højt kunstnerisk skolert, sådan at de har oversigt over alle stemmer. Det er jo det unikke, at vi spiller uden dirigent. Der er altså ingen dirigent for ensemblet, og heller ikke nogen i orkestret, der har ledelsen. Det kræver enormt tæt samarbejde, at der ikke står en at styre som i et orkester, men vi skal ligesom selv finde ud af at få det til at hænge sammen. Det er jo noget med at trække vejret sammen, og det er noget med at kende hinanden. Det er jo noget, der, altså det er jo noget, der er bygget op over mange år, også før jeg var en del af ensemblet. Der er også et rent praktisk problem med at få fordelt arbejde mellem os 8 musikere på en fornuftig måde, så der ikke er nogen, der skal hænge med tungen ud af halsen i flere dage, og andre, der skal sidde hjemme og drikke kaffe. Så der er sådan forskellige praktiske hensyn, vi tager ind, men frem for alt er det selvfølgelig om at få lavet nogle programmer, som hænger godt sammen. Det fungerer godt at have dirigent på, men altså, det fungerer allerbedst, når vi ligesom mærker hinanden og trækker vejret sammen og opnår den der fuldstændig enighed på scenen sammen. Ikke? Det er helt klart, at det er de
de vigtige ting for ensemble, det er at komme så bredt ud som overhovedet muligt. Og det vil sige både i de nordlige kommuner og i de sydlige kommuner. Vi vil meget gerne ud og spille for helt små, for børn, for unge, for gamle og for ældre, og ja, for hele befolkningen. Og det er nok en af vores største udfordringer, det er, at vi vil gerne være så synlige som overhovedet muligt i de her kommuner, som giver os støtten, og som er så vigtig for os. Det er utroligt bekræftende. Man kan mærke, at børnene de enten nyder det, eller bliver revet med, eller at de lever sig ind i det. Det var meget god musik. Ja, den var god. Ja, og det var sjovt at høre den. Ja, jeg har blevet godt humør. Jeg synes, klaveret det var sjovt. Publikum til en ensemble storstamkoncert får en koncertoplevelse med musikerne helt tæt på. Det er jo det, som er så godt ved de ensemblekoncerter, de laver. At publikum er så tæt på dem. Og det ved vi også fra den reaktion, vi har haft i vores lokalsamfund. At de oplever musikerne meget tæt på. De kan se, hvad de gør ved deres instrumenter. Det er den der begejstring, de udstråler. Ja. Altså musikerne, ikke sandt? Og engagementet, som ligesom smitter over på publikum. Så vi hører dem bagefter fortælle om det. Det har været en fantastisk oplevelse at se på dem, bare det her, deres engagement, hvordan de spiller sammen osv. De virker meget homogene, glade for at være sammen, spiller meget entusiastisk og går til det med liv og sjæl, ikke? Og kan lide at spille sammen og kan lide deres publikum. Det er der slet ingen tvivl om. Altså får tit en hyggelig snak med dem i pausen eller efterfølgende, så det er altid berigende. Men når alt kommer til alt, selv når det hele spidser til, så er det på scenen, at musikerne har det allerbedst. Når det ligesom kører på højt tryk, og vi så kommer ind på scenen, så, og rammer orkanens øje, så er det som om, så sidder man der med folk på scenen, som man holder af, så er det, vi kan slappe af. Det er faktisk, altså, alle andre tidspunkter rundt omkring koncerterne, de er dybt stressende i en festival som den her, men når vi sidder på scenen, så er det der, vi måske faktisk slapper allermest af. Og det er jo der, vi også skal give publikum den bedste oplevelse. Ensemble Storstrøm kan høres mange gange i løbet af vores sæson overalt i vores område. Og altid så er vi der for publikum for at bevæge, berøre og begejstre. Læs mere om Ensemble Storstrøm på ensemble.dk.